Hej, jeg hedder Jon Bakke. Velkommen til Tømmerteknik. I dag skal vi kigge på, hvordan man laver anslagsmærker på en grat, en kil og en plankekil. Jeg er inde i SketchUp her. Jeg har tegnet et grathjørne her, hvor vi kan se nogle hovedspær, der sidder herude i siden. Vi kan se skifterne, der sidder her op mod graten, og vi har graten herinde i midten. Så har jeg lavet et 3D-billede, hvor jeg har fjernet væggene og hovedspærrene. Nu kan vi se, der sidder nogle skifter her, der stod op mod graten. Når vi skal til at samle en opgave, så er det vigtigt, at vi har nogle markeringer af, hvor sidder skifterne, sådan så vi ved, hvor de bliver placeret, når vi skal til at samle dem. Så har jeg tegnet et gratprofil her, eller lavet en scene af gratprofil, hvor vi kan se, at der er ikke nogen markeringer. Nu vil jeg vise to måder, hvordan man kan lave et anslagsmærke på. Jeg går herover, og så tænder jeg for mine skifter. Den første måde, det er den måde, vi vil gøre det på i praktik. Jeg går ind i gruppen her på min grat, så går jeg over i blyant eller trykker L for line, så tegner jeg en streg, får den længste kant af skiftet fra toppen og ned til bunden, så går jeg ud af den, og hvis jeg nu slukker for mine skifter her, så kan I se, der sidder en streg her. Sådan vil vi gøre i praktik, og så vil vi slå et kryds på den side af stregen, hvor skiftet står på. Nu er det tegning. Så hvordan laver man et anslagsmærke til tegning? Det gør man på den her måde. Jeg tænder for mine skifter igen, uden at gå ind i nogle grupper. Så går jeg op i min blyant, eller trykker L for line. Så tegner jeg en firkant, hvor skiftet rammer min grat her, hele vejen rundt. Sådan. Så slukker jeg for mine skifter. Så kan vi se her, at der sidder sådan en firkant her. Så markerer jeg den. Højreklikker på den. Går ind og laver den til en gruppe, så går jeg ind i gruppen, så går jeg over min blyant igen, eller trykker L for line, så slår jeg et kryds her fra hjørne til hjørne. Sådan. Så går jeg ud af den, så kan vi se, at jeg har en streg her, som vi vil gøre som praksisopsnøring, og som vi vil gøre, når vi tegner. Nu kan jeg godt tænke mig at tænde og slukke for den her, så jeg markerer den lige, så går jeg over og trykker plus i tags, og så laver jeg et nyt tag, jeg kalder anslag. Trykker enter. Og så går jeg over her i den gule boks og aktiverer mit anslag, sådan så jeg kan tænde og slukke for det. Nu har vi et øje ud for anslag, så nu kan jeg tænde og slukke mit anslagsmærke hernede, når jeg ikke vil vise det, og når jeg gerne vil vise det. Så det var sådan, man gjorde på en grat. Nu vil jeg vise, hvordan man gør det på en kil. Her ser vi en kilkonstruktion med hovedspærrene, der sidder herude, skifterne, der sidder her ind mod kælen, og kælen, der sidder her, og vores vægkonstruktion. Igen har jeg lavet en scene, hvor jeg har fjernet spærrene og min vægkonstruktion, så jeg kun kan se min kæl og min skifter. Igen, når vi skal til at samle opgaven, er det vigtigt, at vi har nogle markeringer af, hvor skifterne står. Så jeg har lavet et scene her af mit kælprofil, hvor vi kan se, at der ikke er nogen markeringer på. Så går jeg over og tænder for mine skifter. Så viser jeg første måde, hvordan vil du gøre det på i praksis opsnøring. Så jeg går ind i gruppen på min kil, går over og trykker blyant eller L for line, og så tegner jeg på den længste kant fra toppen og ned til bunden. Så går jeg ud af den, og hvis jeg slukker for mine skifter, kan vi nu se, at der sidder en streg her. Og igen vil vi slå et kryds på den side af stregen, hvor skiftet skal sidde. Så skal vi se, hvordan vi gør det, når vi tegner. Så jeg tænder for min skifter igen, går ned til det andet skifte her, går over i blyant, uden at gå ind i nogen gruppe, så tegner jeg her rundt om, hvor skiftet nu sidder, ind mod kælen. Sådan. Så slukker jeg for mit skifte igen. Og igen kan vi se, at jeg har fået sådan en firkant her. Den markerer jeg lige. Højreklikker på den, laver den til en gruppe, går ind i gruppen, går over i min blyant eller trykker L for line, så slår jeg igen et kryds her fra hjørne til hjørne, går ud af den, så nu har jeg, hvordan jeg vil gøre i praksisopsnøring, og hvordan vi gør det i teori. Igen vil jeg kunne tænde og slukke for den her, så derfor bliver jeg nødt til lige at markere den, går over i tags, siger plus, laver et nyt tag, der hedder anslag, trykker enter, går over her og aktiverer det, trykker anslag, så nu kan jeg tænde og slukke for mit anslag, når jeg gerne vil se det, og når jeg ikke skal bruge det.
Det kan jeg gøre på øjet her, så forsvinder det, og det kommer tilbage. Så det var måden, man lavede anslagsmærker på en kæl. Nu vil jeg vise, hvordan man gør det på en plankekæl. Her kan vi se en konstruktion med en kvist, hvor vi kan se hovedspærrene på hovedhuset. Vi kan se kvist hovedspærret her og her, og vi kan se skiftet, som ligger af på vores plankekæl. Der er også lavet et billede, hvor jeg fjerner konstruktionen, så vi kan se hovedspærrene til vores kvist, og vi kan se skiftet og plankekælen. Her har jeg også lavet en scene med et plankekælsprofil, hvor vi kan se, der er ikke nogen markeringer af, hvor skiftet står, så jeg ved ikke, hvor jeg skal placere det. Så går jeg over og tænder for min skifter. Igen, to måder at gøre det på. Her går jeg ind og aktiverer, går ind i gruppen på min plankekæl her, trykker på blyant eller L for line, så tegner en streg fra den længste kant af skiftet og over her. Så går jeg ud af den, og hvis jeg slukker for mit skifte her, kan vi se, der nu kom en streg herover. Det er jo sådan, vi vil gøre i praksis. Og så slår vi et kryds på den side, hvor skiftet står. Nu vil jeg vise, hvordan vi gør det i tegning. Tænder for skiftet igen, går over og trykker blyant eller L for line. Her tegner jeg en streg fra den længste kant og hele vejen rundt om, hvor mit skifte det rammer på min plankekæl. Så går jeg over og slukker for mit skifte, markerer min firkant her, højreklikker på den, laver den til en gruppe, går ind i gruppen, går over i blyant igen eller trykker L for line, og så slår jeg et kryds igen fra hjørne til hjørne. Sådan der. Så kan vi se, at vi har praksisopsnøringsanslagsmærk, og hvordan vi vil gøre det i tegning. Igen, hvis jeg vil tænde og slukke for det her, så markerer jeg det. Så går jeg over i tags, trykker plus, laver et tag, der hedder anslag. Trykker enter. Går over og aktiverer det herover i den gule boks. Trykker på anslag. Så nu kan jeg tænde og slukke for det, efterhånden som jeg vil bruge det. Så her kan jeg trykke på øjet igen, så forsvinder det. Hvis der jeg ikke vil vise det, og hvis jeg skal vise det, så kan jeg aktivere det. Så det var måden, man lavede anslagsmærker på en plankekæl. Så nu har vi set, hvordan man laver anslagsmærker på en gard, en kæl og en plankekæl. Det var alt, hvad jeg ville vise for jer i dag. Hej!